Hej sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg spille lidt Movistar Blande. Bella er her ikke i dag, så det er bare mig. Men hun er her på højtaleren. Så kan du prøve at sige hej, Bella? Hej. Yes, men jeg vil lige logge ind på min Pink og så vender jeg lige tilbage. Og en lille ting, mig og Bellas YouTube-kanal, som vores egen, står linket nede i beskrivelsen, så I må meget gerne gå ind og tjekke dem ud, men skal vi ikke bare få lukket ind? Ja, 80 kroner, det er jo altid lækkert. Jeg vil faktisk gerne have den der. Nå, det er så lige. Okay, vi kan åbenbart ikke være venner. Har jeg blokeret det eller hvad? Ja, okay, nu er vi venner. Ja, det er faktisk lige lidt lang tid siden, jeg har været i højt. Og det her, det er på en måde lidt indviklet, det jeg kommer til at sige nu. Men yes, det her, det er faktisk den, jeg spiller allermest på. Men det er også den, der er i mindst level, og så er jeg også en anden, som hedder Emilie, hun er et level højere end Girl, så hun er på en måde min main, men ikke min main. Jeg håber, I forstår. Men, yes, oh my god, hun bliver ved med at give, mig gaver. Men jeg tænker lidt, at jeg vil lave en gavetid, så men ja, jeg vil lige komme tilbage, og jeg lige har noget at sige. Ja, som I kan se, spammer hun mig lidt, Bella. Og det her, det er hendes account, så I må meget gerne gå ind og spørge hende om ven, hvis I vil. Hun kan ikke lade være med at spamme mig, det er fordi jeg har brug for det her. Nej, jeg har faktisk brug for det på min familie. Oh my god, nej. Ellers tak. Lad os se, hvor der er 6 her, og der er oh my god. 13 gaver. Kommer du ind, Mille? Det er jo så et account, ikke? Eller vores account. Vi har faktisk sammen. I må jo også meget gerne gå ind og følge det. Ja. Det var egentlig godt det. Ja. Der er ikke meget ting. Ja. Det tror jeg faktisk ikke. Altså, det er sygt. Vi har over 100. Vi har over 100 sider med tøj. Bare alt, ikke? Ja, lort for æder. Siger I en ej? Lad os se, hvor... Hvad sagde han? Hvad sagde han her? Han sagde, hey, hjerte. Det er bare nu. Yes. Okay, jeg var ikke. Jeg kan holde op med det, jeg kommer. Ja. Hænger mig igen. Jeg så det. Mangler. Okay. Lad os se om. Kan du ikke flere venner? Yeah, I'm not proud. Mads? Det hedder en af vores venner, så... Ja, han gider så ikke svare mig. No player. Så svar dog, ja for helvede! Men min ven. Ja.
Og Thea, I'll do not do it. I'll do not do it. Så jeg ikke... Ja, undskyld. Undskyld, fordi jeg lige sagde Thea. Men det er fordi en af vores veninder fra vores klasse, fra Bellas klasse, hun hedder Thea, og hende har jeg bare været sammen med super meget i dag. Så ja. Hun har slet ikke været sammen med mig. Nej. Jo, det er en gang. Eller faktisk et par gange, der vi var i klassen. Eller så. Oh my god, look! Altså, ja, det er faktisk en virkelig irritant. Oh my god, så siger han lidt der. Nej, oh my god. Skal jeg lige gøre mig rigtig skidt? Woo! Mamma mia! Elsker mig! Og ikke er for højt. Har vi noget sexy tøj her? Nu må vi nødt til bare at tage en helt normal tøj. Der er så super. Hvad for noget skal vi tage her? Der var lidt dumt. Ja, vi skal have vi har nogle vans på. Det er der, vi kyssedag. Ej, og min blod. Så fik vi der videre. Skal jeg ikke bare det her? Pang hår. Ej, jeg kan ikke lade mig. Nå, ja, nu er vi jo rigtig... Der er 27 dage. Regn ud, jeg selv. Ja, der skal jeg noget. Der er... Men det der kamera med jo slet ikke. Nej. Kan du huske ham? Han var inde for 2 timer siden, og som jeg var fra, så... Nå ja. Men vi er jo venner på Instagram. Okay, Jennifer. Undskyld, vi gør det igen. Okay. Ej, undskyld. Der er noget, vi var nødt til at tilstå. Vi hedder faktisk rigtig selv Line og Thea. Det er fordi, vi ikke rigtig helt vil have vores navne ud. Ja. Men så vi kan lade være. Ja, vi kan ikke lade være med at kalde det. Så nu kan I det at vide, men vores kanalnavn bliver altså noget med at være sådan. Og yes, det var egentlig bare yes, vi kommer faktisk kun til at snakke dansk på den her. Vi har jo lavet en video, hvor vi snakker engelsk, men vi har regnet frem til, at vi kan snakke dansk. Det er lidt nemmere, ja, for os. Men jeg håber det er okay. Ja, derude. Yes, ja, så er vi også færdige nu. Okay, det var så hele videoen. Ja, nu har den også været lige lidt lang. Men vi vil egentlig bare sige tak, fordi I så med på den her video her. Og så håber jeg, I har nydt den, og så ses vi bare i vores næste video. Hej hej!